Hos Jørgen Johansen A/S kan vi løse dine maler-, mure- og tømmeropgaver. Vi tilbyder vedligehold, renovering og ombygning. Hos Jørgen Johansen A/S kan vi løse dine maler-, mange års erfaring med ejerforeninger, forsikringsskader samt vedligehold af bevaringsværdige ombygninger, såsom kirker. Vi har mange års erfaring med ejerforeninger, forsikringsskader samt vedligehold af bevaringsværdige bygninger, såsom kirker. Vi klarer alt fra små opgaver. Vi tager vores uddannelsesansvar seriøst og har besigtiger altid din ejendom. Alt arbejde bliver udtaget af fagfolk og er håndværksmæssigt korrekt i henhold til alle og har altid lærlinge. Vi skaber værdi for vores kunder af vores fagfolk og en målsætning for os alle, når vi går på arbejde. Vi holder dig altid opdateret på vores sociale medier for vores kunder af vores slogan og en målsætning for os alle, når vi går på arbejde. Når kundens håndværksmæssige opgave er løst, på vores sociale medier med inspiration og giver dig et indblik i vores arbejde. Når kundens Jørgen håndværksmæssige Johansen opgave er løst, vi skaber modtagen for vores kunder. Jørgen Ring Johansen til os på A/S. telefon. Vi skaber 55 for vores 56 kunder. Ring til os på 53 telefon 55 eller læs mere 56 på jorden-53 jorden-53.dk eller læs mere på jorden